God dag, og velkommen til Fiskerigruppen. Jamen altså, som I kan se, så larmer det lidt, og det er der en grund til. Og det er jo fordi, at Thomas og jeg, vi har besluttet at fange os nogle fisk rent faktisk. Den her bad boy her giver sgu ikke op så let. Lad os se, hvad der sker. Jeg har nettet her. Du har nettet? Ja, så kan vi se, om min telefon lander i vandet. Kæft, den er stor. Det er en god en, den der. Den er stille over. Ja, bare sæt ud i nettet. Sådan der, når den bliver træt nok. Du kan bare sige, stangen fløj bare sådan der. Nå. Ja, den er med. Må du ikke se en træer? I hvert fald. Den giver sgu ikke op, sådan der. Det er godt så. Jeg tror, det er en iraner. Det kan sgu ikke være en dansker, for så havde den været op på 2 minutter. Ej, okay, det stopper jeg. Sindssygt. Det kunne gå galt. Det. Nu er den også ved at krasse af. Så. Nu kommer stille og roligt, bare have den ned under. Sådan der. Ja, tak. Sej. Vi får se. Ja, tak. Jeg tror, den har rov i sig, den her.